køre med? Ja. Else, hvad hedder de mere? Hvor er de år? Og de... De er som ingen anden, jeg har kendt. Hvornår får jeg de strømper? Og kjolerne, du har lånet af? Gud, jeg har haft med en masser, så jeg kan tale dem. En læge, mor. Læge, hvad skal vi med læge? Han er jo død. Fryser. Gå. Hvorfor gør du så ikke om at tage sten, så spørger jeg dig over der? Det har jeg været, men de kan ikke nå til at gå ud, hva'? Rører mig! Du var aldrig lov til at røre mig mere! Aldrig mere! Og jeg har drømt om alle klonen, jeg skulle have, men du er nærig, du er ligesom alle de andre.